det til dagligt? Jeg er medejer af solcenter. Hvad med dig? Jeg er bodybuilder. Nå. Hvor har du været? Jeg har været i biografen med Lars. Det har jeg jo så. Nej, du har ikke. Godnat, mor. Godnat. Det er jo ikke, fordi jeg sådan er en taler i den forstand. I wish the best for our future, for you and me. Er det tid til lige at snakke? Jeg har været i toilet. Hvorfor noget? Jeg tog det ned, fordi jeg havde snakket lidt med Bent. Og... Det er sådan lidt forskelligt. Det er jo et fantastisk flot land dernede, og utrolig sød befolkning, fordi de er jo flotte jo. Han fortalte mig, at det var lettere at finde en pige. We have some very, very nice young ladies here. We like big tits, small tits, or maybe you want someone young. Very big muscle. Can you show me your muscle? Is it your gym? สวัสดีค่ะ Do you have wife in Denmark? No, I've never been married. Vil du godt være sød og gå ud nu? Skrid med dig! Hvad har du tænkt, at der skal ske nu?